Og vi går videre i ordførerrækken, og så er det fru Julie Rademacher som ordfører for Socialdemokratiet. Mange tak. Jeg må undskylde, hvis min stemme er lidt sjov i dag. Jeg har noget virus, som har generet mig i løbet af dagen. Men jeg har været så heldig tidligere i dag også at være i et samråd, meget positivt samråd med ligestillingsministeren, hvor det gik lidt bedre med stemmen, men jeg håber, den holder igennem. For Socialdemokraterne, der handler ligestilling om mænd, men også om helt almindelige danske kvinder. I lang tid har ligestillingsdebatten handlet om kvinder i toppen eller kvinder i bunden af samfundet med anden etnisk baggrund. Dette kulminerede med Inger Støjberg som ligestillingsminister, der meldte ud, at vi sådan set havde ligestilling i Danmark, undtaget for indvandrerkvinder. Alligevel så vi ikke mange initiativer fra den daværende minister. Og jeg kan huske, at vi alle sammen glædede os, da vi hørte, at Lykke Friis, der som prorektor på Københavns Universitet, havde arbejdet mere progressivt for at fremme ligestilling i Danmark. Så spørgsmålet så, om den nuværende ligestillingsminister har formået at indfri nogle af disse forventninger. Men uanset må man gå ud fra, at regeringen med denne udnævnelse også samtidig kendt, at vi trænger til at sætte en mere progressiv ligestillingsdagsorden i Danmark, og for alvor sætte os nogle fælles mål og ambitioner for, hvad vi gerne vil nå. Socialdemokraterne vil gerne en bredere og mere løsningsorienteret ligestillingspolitisk dagsorden. Vi må dog erkende, at ligestillingsministeren gennem de sidste 10 år hverken har været den tungeste eller den travleste minister i den borgerlige regering. Ligestillingsministeren har også meget sjældent kunnet finde opbakning hos Dansk Folkeparti, der nærmest er imod ligestilling i Danmark, og i hvert fald mener, at vi bare kan sætte os på vores hænder og tro, at det hele går af sig selv. Dette til trods for, at vi stadig har udfordringer. At vi stadig har en lønforskel på 18% mellem mænd og kvinder. At mænd, der læser til sygeplejerske, mødes med fordomme. At langt de fleste byrådsmedlemmer og borgmestre er mænd. At vi stadig har et meget kønsopdelt arbejdsmarked og samfund, der fordrer, at de valg enkelte familier skal træffe, ofte allerede er givet på forhånd. Og at meget få mænd stadig tager barsel, som fra samfundets side forfordeles kvinder i dag. Hvis en mand i dag vil have barsel, skal han ud over at spørge arbejdsgiveren også ofte spørge og forhandle med hende derhjemme. Fordi vores barselsregler er skæve og giver mere til kvinder, end de giver til mænd. I 2003 der holdt mænd i gennemsnit 18 dages barsel. I 2008 er det blevet til 26 dage. Bare til sammenligning så holdt kvinder i samme år gennemsnitligt 276 dage. Således har vi ved hjælp af fakta mange gange dumpet regeringen for ikke at have nået tilstrækkelige mål i forhold til ligestilling. Og jeg er overbevist om, at hvis de 5 ligestillingsministre, vi har haft siden 2001, havde været trænere på et Superliga-hold i fodbold, ja, så er de nok blevet fyret, fordi de ikke havde vundet nok. Men det, jeg egentlig prøver at sige i dag, det er, at vi har en lang række udfordringer at løse. Og på trods af, at regeringen ikke indtil nu har vist synderligt meget handlekraft på det her område, så mener jeg også, at det er på tide, at vi stopper skænderierne, lad være med at stille os ud hver vores hjørne, og i stedet mødes om de fælles udfordringer, vi har. Hvis målene er, at vi gerne vil bekæmpe uligeløn, bekæmpe vold i nære relationer, bekæmpe handel med mennesker, styrke mangfoldighed i ledelse og bestyrelser, sikre, at både kvinder som mænd kommer igennem uddannelsessystemet, og vi opfylder vores mål om, at 95% skal tage en ungdomsuddannelse, og 50% skal tage en videregående uddannelse, jamen så er Socialdemokraterne selvfølgelig med. Jeg er glad for, at vi blandt andet har med i spidsen for at indføre et ligestillingsudvalg i Folketinget, som vi får efter næste valg. En udvidelse af Institut for Menneskerettigheder for at imødekomme EU's ligebehandlingsdirektiv, og men det der er foregået, men forbehold for, at det måske ikke er helt tilstrækkeligt. Vi har været med til at tage initiativer til at bekæmpe menneskehandel, bidrage til at bekæmpe vold i nære relationer. Vi har fået sikret psykologhjælp til børnene på krisecentrene, både dem over og under 6 år. Og vi har sat en progressiv politisk dagsorden for også at få mændene med. Vi mener nu, det er tid til at tage temperaturen på ligestillingen i vores land. Vi mener også selvfølgelig, at det skal handle om at gøre status for at kunne kigge fremad. Hvis vi for alvor skal rykke noget fremover på ligestillingen i fremtiden,
ind i fremtiden, så skal vi ikke kun fokusere på kvinder på topposter og mænd, der falder fra i uddannelsessystemet. Nej, så mener jeg, at vi skal have fokus på nogle af de helt almindelige udfordringer også, som familier møder i hverdagen. Hvis vi ønsker en bedre balance mellem familie og arbejdsliv for både kvinder og mænd, at flere kvindelige talenter skal i spil, at flere kvinder i fremtiden får mulighed for at bidrage mere på arbejdsmarkedet, så bliver vi nødt til at kigge på de strukturer, der påvirker de enkelte familier og individers frie valg. Og blandt andet erkende, at når man sparer på daginstitutionerne, som bliver nødt til at have lukkedag, jamen så rammer det direkte kvinderne. Hvis vi fremover skal sikre ligestilling for både mænd og kvinder, er det Socialdemokraternes klare holdning, at vi har mere at mødes om, end at skændes om. Vi har brug for både, at den private som den offentlige sektor får et tjek. Vi har brug for, at det både bliver hot at være mandlig sygeplejerske som kvindelig direktør, men mest af alt har vi brug for at erkende, at vi i Danmark kan blive bedre. At vi kan blive bedre til at værdsætte forskellighed og mangfoldighed. Og det er en styrke for vores samfund med diversitet, forskellighed, og vi i denne erkendelse allerbedst får sat en progressiv dagsorden sammen. Jeg siger ikke, at det bliver nemt, men jeg siger, at det er nødvendigt. Jeg læser og tager positivt imod årets redegørelse, og men jeg godt mener, at vi kunne være lidt mere ambitiøse på ligestillingsvejen på nogle punkter. Men generelt så mener jeg, og budskabet herfra skal også lyde, at vi har mere at mødes om, end vi har at skændes om. Tak til ordførerne. Vi går videre i ordførerrækken, og så